Jamen, goddag og hjertelig velkommen til. Mit navn det er Kajsa Karma. Vi er tilbage igen her i Call of the Wild, The Hunter, eller The Hunter, The Call of the Wild. Vi har ved broen sidste gang, der skulle tage billeder, at vi fik fjernet nogle træer og alt muligt andet. Og så fik vi at vide, at vi skal gå den der retning der. Vi skal op til et område, der hedder... Hvad det hed? Det hedder T-Corn Forest. Og hvis vi bevæger os i den retning, så kommer... Nu fik vi taget et billede af det to der. Hvis vi bevæger os i den der retning der... Ikke med dig. Hvis vi bevæger os i den der retning, så kommer vi ind i... T-Corn. Ja, T-Corn. Deroppe, der er... T-Corn, det betyder ulve. Så vi skal den her retning her, så kommer vi op i Ulveland. Det er vi da også bare... Det er vi ved at være klar til. Alternativt, så kan vi skal gå 1,4 km i den der retning, eller så skal vi gå 4 km eller andet i den anden retning. Jeg synes, eddermame, det var langt god tur, vi skulle på Mission Logs. Den her, så skal vi gå pænt ned ad langt, så skal vi gå helt herover til, og nu er vi helt herover. Så der er 4,1 km i den der retning, så det tror jeg, det lader vi bare være med. Så vi tager lige a place to hang our hat. This is that direction. Så vi går den her retning her. Vi har 14 skud, så jeg håber ikke, der er mere end 14 ulve. Eller så har vi også den her. Så har vi den her. Og vi har den her. Så vi burde have krudt og kugler nok til at kunne overleve i ulveland. Så lad os da bare komme afsted. Du er pusset, og du er klar. Super duper. Og nu kan vi løbe og lade samtidig med. Det er en ret væsentlig detalje, som vi også kan få fingrene i. Så de render rundt derovre. Der er vi Mrs. Moose. Der er fru El render rundt derovre. Frøken El render rundt derovre. Og så var der også Carol Boost derovre. Så det er jo fint nok at vide, at her ved toget, der kan vi skyde dem. Men jeg tænker, vi bevæger os bare lige stille og roligt i den her retning her. Og så ser vi lige til, hvad vi kan finde herude. Fordi at nu er der i hvert fald animal tracks og alt muligt andet. Det var der ikke. Efter vi har skudt i sidste afsnit, der skød vi jo en caribou. Og efter at vi så skulle løbe, mega mange kilometer i den modsatte retning. Der var der ikke det, der mindede om et. Hvad er det for noget? Det er stadigvæk mooses. Der warning call mere, så de er lige her rundt omkring alle de der. Så det er jo sådan set fint nok, de er her omkring, tænker jeg. Det er fint nok. Det er fint nok. Sidste gang der fik vi et warning call, da vi kom herop fra. Fordi at det var heroppe, hvor ulvene de var. Men nu går vi ind i ulveland, og så ser vi til, hvordan der var ledes, det spænder an. Det kan være, at de ikke rigtig kan lide, vi går ind til dem, og så tager vi det derfra. Hvis I rigtig godt kan lide det her, så må I jo, kan I vise super, at vil jeg smide videoen her et like. Hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet andet til det, som at vi sidder og foretager, så er I naturligvis også rigtig hjertelig velkommen til at komme med det. Indtil videre, så virker det som om, at det her med at være i Alaska, det er sådan lidt Firewatch-agtig ting. Vi skal i hvert fald bruge en forfærdelig masse tid på at rende rundt og lave alt muligt andet. Vi har samlet sumpvand op, vi har samlet... Det er du da lige at holde op. Der er bare en fru mus, vi gider. Ja, vi har altså ved at skudt en del frøken muses efterhånden, så den får lov til at lige at... Den får lige lov til at stå lidt endnu. Den får lige lov til at være... Den lader vi lige være i fred. Vi skal ikke ud og løbe efter den, fordi vi skal... Jeg vil sige, der er pænt lange afstande her i Alaska. Mellem alle ting. Et af tricksene kunne jo selvfølgelig have været, at vi sørger for at tage os... Vi plotter lige ind her. Ja, vi kan faktisk godt lige have et waypoint i den her retning der. Det er jo heldigvis halvvejs. Hvis nu kan få fingrene i den, så kan vi måske også få øje på, om vi kan få fundet os nogle hytter. Om vi kan få fundet os nogle hytter og sådan nogle ting, jeg sagde heroppe i området. Så vi havde noget, vi ligesom kunne gå overnat i. Eller hvor vi kan få tanket ammunition op, inden at vi sådan bevæger os ud i... I ulveland, det kunne jeg godt tænke mig en lille bitte smule, fordi jeg tror, den skud er måske ikke helt nok. Jeg glæder mig lidt til at se den.
hvad jeg har set af andre videoer, så er de ret fede. Deres måde at behave på, eller opføre sig på, har jeg på fornemmelsen af, er relativt realistisk. Og så alligevel ikke, jeg har aldrig rigtig mødt en ulv i virkeligheden, så altså ikke udover dem, jeg har set i zoologiske haver, men det er måske også lige overkanten. Vi kan vist godt sætte lidt tempo på. Vi har heldigvis stadigvæk vinden lige bær, så vi har vinden med os. Så der er en risiko for, vi opdager dem, før de opdager os. Eller mærke, eller forsigtige. Altså snyd. Caribous, de har samme fodaftryk ligesom Moses, så det er, ikke, det er altså ikke okay. Det er ikke okay. Nå, vi løber lige videre. Og så ser vi til, hvad vi kan finde hernede af. Wow, der. Vi fik vores første ulv. Jeg har fået en ulv. Vi har skudt en ulv. Vi har skudt en ulv. Vores første ulv er nedlagt. Og så en sølle. Og vi skød ham lige i maven og alt muligt andet. Fuck. Fedt. En ulv. Så er der. Vi saver, fordi det er vores første ulv. Sejt. Cool. En ulv. Fik en ulv. Jeg så en ulv. Ja, yeah, en ulv. Fedt nok. Det var... dammit, det var eddermame ret lækkert. Det var ret lækkert. En ulv. Og her er en fin sø hernede. Jeg ved ikke, om ulvene de kan huske det. Det var en caribou. Dem er vi ikke så bange for. Ulvene har vi lidt bedre med. Det er sindssygt. Når det så bevæger sig rundt, de der ulve der, så kan man høre dem knurre. Og så er du ting og sager. Jeg vil sige, at adrenalin, den siger lige puff. I voldsom, voldsom, voldsom grad, når man kan høre dem sige de lyde der. Og når man kommer tættere på, så kan man, altså, de kommer med en warning call. Jeg synes sådan set, det er meget fedt. Den var der. Ses. Wow.
vores første ulv. Det var heldigvis en det var en han. Jeg tror nok at hannerne rent naturwise så lever de måske lidt mere isoleret end hvis at det havde været en flok hunder. Uden at vide det helt præcist. Og jeg ved ikke hvor mange der kan være i sådan en flok med ulve, men jeg har på fornemmelse at der godt kan være en hel del stykker i sådan en flok med ulve. Jeg har den absolut største respekt for ulve. Jeg synes, det er et fantastisk dyr. Bare sådan generelt. Jeg synes, det er et fantastisk dyr. Forstået på den måde, at deres gruppedynamik, måde de samarbejder på, når de jager og sådan nogle ting. Så jeg synes, det er vanvittigt. Jeg synes, det er vanvittigt fedt. Der skulle gerne være et eller andet tårn heroppe et eller andet sted. Det var lige... Et eller andet sted heroppe. Ja, jeg kan godt forstå, at I er lidt ked af det. Jeg kom til at skyde jeres ven. Jeg har en absolut utmost respekt for ulve. Jeg synes, det er et fantastisk dyr, hvis jeg skal være helt, helt ærlig. Jeg synes, ja, det er et cool dyr. Prøv lige at se en fed udsigt. Det er da mega cool det her. Jeg vil sige, en af de ting der også er i selve spillet, det er at man kan tage nogle sindssyge fede fotografier og sådan nogle ting, jeg sagde her. Vi pakker lige den der væk, og så trykker vi lige her i survey. Og der, jeg er stadig dybt ind med. Jeg har den utmost respekt for ulve, altså det vil jeg godt lige have lov til lige at have lov til at kaste. Lige et enkelt kommentar omkring. Jamen, så er der heldigvis en lot heroppe. Det er vist nok den, vi er på vej over ad til. Sådan rent missionsmæssigt. Det er herovre. Superduper. Så er der et eller andet mere hernede. Her ved den her, sø her, der er jo bare ulve. Eller der er nok ulve i hele det område her. Hvad er helt ærligt. Og indtil videre, så går det jo sådan set fint nok med at få skudt dyr i stort set. Vi har ikke skudt noget. Der har vi godt nok været op, men vi har skudt hernede. Jeg ved ikke, hvad der er herovre. Jeg synes, hun er som et eller andet. Og så er der en eller anden let, der er det, ved jeg ikke, hvad det er. Det må vi lige se til, hvad det er. Super duper. Cool. Sådan. Sejt nok. Ja. Så skal vi 600 meter i den der retning der. Jeg tænker faktisk, at det nemmeste er, at vi lige tager stien, fordi så kommer vi alligevel derovre til. Super duper. Det var jo en god start. Velkommen til Ulveland. Langt derovre. Hvordan der? Så fik vi faktisk lige en, rev mere. Super cool. Og det var faktisk en 6'er. Jeg er lidt spændt på, hvad level vi er oppe i nu her. Jeg har fornemmelsen af, at det måske godt kunne være en guld. Så en ulv og en rev i det her afsnit her, det kan næsten ikke være ret meget bedre. Det er godt nok den forkerte gun, vi har skudt den med, men jeg tænker alligevel, den døde på stedet.
Det er meget flot. Det var en silver. Og det var en højre og venstre lunge. Og så noget skulderhejs og sådan nogle ting især. Dead on the spot. 102 meter. Sådan der. Og 1600. Sådan der. Super duper. Der er mere herude. Jeg har nok har mega meget barn og sådan nogle ting, jeg sagde, men jeg tænker, det er okay. Jeg nåede ikke at track, hvad det var. Så jeg ved ikke, hvad det var for et dyr, vi kørte heroppe af. Vi skal i den her retning her. Der var en mere. Ej, ja, nu har vi skudt en rev. Eller ikke overgøre det. Og rev heroppe i det her område her. Super duper. Det bliver noget, vi bliver nødt til at undersøge lidt mere. Jeg ser godt nok en lille smule bart og brændt ud og sådan nogle ting især. Men det er vel også okay. Det skal der også være nogle steder. Det skal der også være nogle steder. Super duper. Nå, vi skal jeg løber videre i den her retning her. Og så ser vi lige til, hvad vi kan finde. Ja, det er den rev der. I saw the fires that tore through that forest. And I still struggle to accept just how quickly the landscape can transform into smoldering ash. Believe it or not, we got lucky. It could have been a lot worse. Maybe lucky isn't the right word. We lost too much. Det er altså brændt af skov. Det gav måske lidt sig selv. Altså lidt nøjere, fordi vi bevæger os i den her retning her. Jeg kan bare høre de der ulve, der bare står og siger, velkommen hjem, kom så, Kassamkammer. Vi vil godt have lidt at spise. Kommer du ikke snart her forbi og kigge over til os? Nej, faktisk vil jeg allerhelst gerne bare være fri. Jeg vil så sige, at det her område her, hvor der er sådan lidt åbent, så tænker jeg, det er faktisk relativt behageligt i forhold til det der tætte skov, hvor vi skød den anden ulve ind i. Det var pænt, tror jeg. Der er nogen, der har ødelagt det der hundspart. Or at least it will be, once you get it up and running. Ranger Crawford has left the supplies that we need for the finishing touches. He was gonna set it up himself, but his wife went into labor just as he got here, so he had to rush back to town. Super fint. Don, we claim it now. If this trial goes well, we might see more researchers setting up camp across the reserve. For now, though, let's get things powered up. The supplies will include fuel for the generator. Lad os da endelig tænde noget, der larmer helt vildt. Nå, men så fik vi da lige sådan en outpost her. Vi skal have fundet noget fuel. Just stick a little fuel in the generator and fire it up. And where is it? Good. I'll let our researchers know they're welcome to visit when they're ready. Of course, you can sleep here and restock your supplies, just like any other outpost. Det var dejligt. Åh, 8. Det betyder jo faktisk, at vi skal herind. The outpost is just the first part of our restoration efforts. The supply should contain a couple of things that you're going to need for your next job. Planting new saplings.
Take the bag of spruce saplings and the shovel, and let me mark a spot for you on your map. It's a tough road ahead for this part of the reserve. The fire burnt away a huge chunk of the forest. But with any luck, a program of replanting will gradually bring life back. I hope to see it happen in my lifetime. Ja, det håber jeg også. Super. Vi skal lige have ind under, og så skal vi lige have skiftet lidt omkring. Vi har fået os et nyt, vi har fået os et nyt scope. Det var for en, vi købte. Det var Helios. Så Helios skal vi bruge. Sådan der. Og så her ind under. Og så her ind under. Og så i dig. Roland. Jeg ikke brug den. Der står der, at vi kan bruge den. Okay. Ja. Så har vi lige brugt 24.000 på noget, vi ikke kunne bruge, eller hvad? Okay, så sætter vi da bare dem der på igen. Fedt nok, så har vi et scope her, vi ikke rigtig kan bruge til noget som helst. Kan vi sætte den på noget andet? Kan den være på den her? Oh, storage. Vi flytter den der, og så tager vi lige... Der. Våben. Okay. Vi har lige brugt 24.000 på et scope, vi ikke kan bruge til noget som helst. Det forstår jeg ikke. Der står der her, at den kan bruges til både den ene og den anden. Den der. Sæt på de der. God damn it. Hvad var for en, vi har fat på? Okay. Så vi kan ikke bruge den der til noget ud over dit andet. Nå, men nu har vi den. Super fint. Så har vi et scope, som vi ikke rigtig kan bruge til noget. Super duper. Vi behøves ikke at have dig med, fordi der har vi den anden med. Men vi vil gerne have den der med. Og nu har vi 34 af de der og sådan. Nu har vi masser af skud igen. Super duper. Så tager vi da bare den der, den tager vi bare væk igen. Den behøves vi ikke at slæbe rundt på, hvis vi ikke kan bruge den til noget. Super duper, super duper, det kører bare derudad, Carsten Kramer. Så er det der, but anyways, jeg tænker faktisk, at det var så cirka nogenlunde her, hvor vi ligesom skulle stoppe det her afsnit her. Hvordan ser det ud herinde? Der er computer og alt muligt andet, og der er trods alt ikke sort skærm og en radio. Og vi kan selv vælge, om vi sover på den højre eller den venstre. Ja, vi tager den her, hvor der er to puder og alt muligt andet. Og godt der. Vi skal lige huske at lukke døren, fordi det er ikke til at vide. Hvis nu der kommer en bjørn, så går det derind. Så er der, vi skal have plantet nogle nye træer og alt muligt andet. Det var vist nok den næste mission, vi har fået. Det ved jeg ikke lige helt flashpoint. Vi skal have plant trees. Vi skal finde en skovl, og vi skal finde interact. Så er der, nu har vi i hvert fald både en skovl og nogle tree samples. Og så skal vi bevæge os et eller andet sted hen. Og så skal vi have dem begravet igen.
Så det er jo bare super fint. Hvis I rigtig godt kunne lide det her afsnit, så kan I jo vise det super, super nemt ved lige at smide videoen og have et like. Hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet til det, som at vi har siddet og foretaget os i dag, så er I naturligvis også rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Indtil næste gang kan I passe rigtig, rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn, det er Carsten Kong. Vi ses. Det er meget mere. Hunter Call of the Wild.